goddag. I dag så har vi så stadigvæk den samme dato, det er den 4. august, har jeg fundet ud af. Så langt, så godt. Jeg bruger min kasket her for at have lidt, lidt skygge, hvis der kommer lidt sol, så jeg ikke hele tiden skal køre den der klap ned. Så nogle gange jeg føler lidt, at jeg har et dårligere udsyn, end hvis jeg sådan lige kan. Det er en anden sag. Men vi er nået til næste punkt på dagsordenen omkring narcissister. Og det er absolut et vigtigt, synes jeg, og har jeg ligesom gået op for mig, hvor vigtigt det er, at man kan spotte de her syge mennesker, som har mere eller mindre mangel på empati for andre mennesker, og kan ikke spejle deres spejlingsneuroner, eller hvad det hedder, er ikke blevet udviklet på det tidspunkt i barndommen, hvor de havde brug for at lære at, hvad skal vi sige, kunne føle andre menneskers situation, om man så må sige, ikke? Kunne sætte sig ind i, hvordan andre mennesker har det på baggrund af deres opførsel, eller hvad det nu er, ikke? Den er simpelthen bare blevet underudviklet, eller er slet ikke udviklet, eller blevet decideret destrueret, eller sådan, ikke? Og det her hænger meget nært sammen med, så vidt jeg ved i hvert fald, hvordan man bliver behandlet som barn på en bestemt periode i ens opvækst. Og det er sådan relativt tidligt, tror jeg nok, men det vil jeg ikke lige hænge mig op på. Det kan man jo slå op. Det findes der folk, der har undersøgt det. Og der er ikke noget at gøre. Altså, man kan ikke lære. Når først skaden er sket, så kan du ikke gå tilbage igen. Så det eneste, du kan gøre med sådan nogle mennesker, du kan ikke lave dem om. Det skal man være klar over fra det start af. Hvis man har en tilstrækkelig mistanke om, at det er en narcissist, man har med at gøre, så er der kun én ting at gøre, efter min mening, medmindre man gerne vil pines ihjel, ikke? Det er at sige farvel. Ja, man må ikke engang sige farvel. Man kan ghoste dem fuldstændig, ikke? Og det er også en af de metoder, som psykologer snakker om, det er at ghoste, eller the greystone kaldes det også, ikke? At man forvandler sig ind til en grå sten, som er følelsesmæssigt ikke til stede, eller sådan, ikke? Fordi så mister de den der, så mister de interessen efter et stykke tid, fordi de får ikke den der respons fra en, som de lever af. Og det kan både være en positiv og negativ respons, ikke? En af de vigtige pointer, det er, eller opførsler, det er, når de vil ikke stå til ansvar for deres handlinger. Det er en klassisk narcissistisk ting. De vil ikke stå til ansvar for deres handlinger. De vil ikke tage ansvar, vel? Og de bruger alle mulige knep for at komme udenom, og det kan være nogle af de andre, de begynder at lave nogle af de andre knep for at undgå at blive ramt af det her knep, eller blive ramt på det her knep. En af de måder, de gør, det er, at de ikke kan huske, at noget er sket. Og det her, tror jeg personligt, er et specielt trick, som kvindelige psykopater bruger, eller kvindelige narcissister. At det er, når man hænger om op på det. Du sagde jo dengang, at nå, gjorde det? Ja, det kan jeg altså ikke huske noget om. Og det er jeg altså ikke sikker på, hvad tilfældet, du ved, ikke? Det kan de ikke huske. Men sjovt nok i andre situationer, hvor det er et eller andet, du har gjort tidligere, så kan de sjovt nok lige pludselig sagtens huske 5, 10, 15 år tilbage i tiden, ikke? Og læg mærke til, hvis der er et eller andet, som de absolut ikke kan løbe fra. Altså hvis de opfører sig som en komplet idiot i går, for eksempel, ikke? Og så kan de ikke slippe afsted med at sige, nej, det kan jeg ikke huske. Vel? Så siger de, åh ja, det var måske ikke så smart, eller sådan. De kan godt lige affeje, åh ja, okay, det var måske ikke så smart. Og så videre i teksten, ikke? Bare lige sige, åh ja, okay, det var en smutteragtig, ikke? Og så videre i teksten. Det er også et klassisk træk. Men ellers så bruger de andre afledningsmanøvrer, for eksempel at angribe dig, eller latterliggøre dig, eller når, hvad med dengang du sagde det, hvad så? Du kan jo også gøre sådan, ikke? Eller, så et eller andet knæ, i stedet for at skulle indrømme, at de har gjort et eller andet forkert, så finder de et eller andet undvigemanøvre. Og en af de rigtige, en af dem der, hvor du kan mærke, at du bliver manipuleret, det kan jeg i hvert fald, det er, når de siger om ting, som de burde kunne huske, jamen det kan jeg ikke huske. Og en anden indikator er også, hvis de refererer til principper, eller til flere principper,
omkring opførsel, afhængig af situationen, og afhængigheden har med hvilken fordel de har af, at et givet princip bliver brugt i en given situation. For eksempel, hvis du siger, at du følte dig dårligt behandlet, ikke? Og så vedkommende, som det drejer sig om, altså narcissisten, sagtens kan opføre sig på en bedre, men over for nogle andre mennesker. Så kan de finde på at komme med en undskyldning om, det er jo så fordi, du er min partner. Så gælder der nogle andre regler for dig, ikke? Eller det er fordi, sådan, en eller anden undskyldning. Det er jo så fordi, det er min mor. Eller det er så fordi, at det skal man jo, når det er præsten. Eller det skal, altså, at der gælder forskellige regler i forskellige situationer, som du er involveret i, men som forskelligheden betyder, at begge dele er til fordel for narcissisten. Og det er virkelig et vink med en vognstang om, at vedkommende er pillerådden, hvis der gælder forskellige regler i forskellige situationer, som er til fordel for narcissisten. Begge dele, ikke? At når herovre, der gælder den regel, efter narcissistens forestilling, som så er til fordel for narcissisten, men er vi over i den her boldgade, så gælder der et andet princip, men som også er til fordel for narcissisten. Og det er typisk noget med, at det er til mindre fordel for dig. Ja, ikke? Begge dele sandsynligvis, ikke? Vær opmærksom på den. Den er rigtig, rigtig, rigtig god at holde for øje. Fordi det er sådan en af de der, som man kan falde i, fordi man er blevet hjernevasket af den her psykopat, ikke? Narcissist. Så man har efterhånden vendt sig til, at man skal bare, altså, at det er bare de regler, der er, agtigt, ikke? Altså, det er igen det der med, at de prøver hele tiden at udnytte deres overtag, så vidt de kan, ikke? De prøver hele tiden at holde dig nede, så du altid er lige 1-2 skridt bagved, eller mentalt er lidt længere nede, end sådan, så de ligesom har kontrollen med dig, ikke? At det er behov for at kontrol, og så behov for at føle, at de har kontrollen, ikke? Mærke den der, de får sikkert en, du ved, de får jern på af at føle, at de dominerer et andet menneske. Og personligt har jeg aldrig haft behov for at, altså jeg har nærmest følt det modsatte af, at det at skulle dominere et andet menneske, det har jeg aldrig brugt mig om. Jeg synes, det er ubehageligt. Ja, ikke? Og der, så vil jeg sige, hvordan ved jeg, det er ubehageligt? Det vil sige, jeg har prøvet det. Nej, det vil jeg ikke sige. Men nogle gange kan man godt være i en situation, hvor man har påtaget sig en opgave, og så skal man have en lidt mere, skal vi sige, dominerende rolle, eller organisere et eller andet, eller sådan, du ved, ikke? Og hvor det næsten, altså, og det er derfor, jeg har personligt det modsatte, vil jeg sige, af en narcissist, at hvis jeg mærker, at en er meget, meget, meget svag, sådan, og selvudslættende, så kan det faktisk gå mig lidt på. Så kan jeg blive irriteret. Men det er ikke fordi, at jeg vil dominere vedkommende, men det er den der mangel på selvtillid, som hvis det er meget udpræget, så kan jeg blive helt sådan frustreret over det. Det har jeg oplevet et par gange, og jeg ved ikke om det, jeg føler ikke det er fordi, at jeg er, altså, hvis du forstår, hvad jeg mener, at jeg er narcissistisk eller sådan. Jeg har netop ikke behov for at dominere folk, men hvis et menneske er meget svagt og nærmest forventer at blive domineret, så bliver jeg irriteret over, at vedkommende forventer at blive domineret, ikke? Så det er det modsatte. Jeg ved ikke, om der er nogen kategori for det, men jeg ved i hvert fald, at jeg havde en faster, som var, hvad hedder sådan noget, hun var relativt narcissistisk, vil jeg sige, ikke? Hun var ikke helt normal. Og hun havde afskibet den første mand, og så var hun så kommet i klims med en ny mand, og han var ekstremt sådan,
hedder sådan noget eftergivende, ikke? Og sådan mumlede i skægget og sådan noget. Ham, på et tidspunkt, så var jeg sådan lidt... Kan jeg huske, på et tidspunkt, jeg snappede ham lidt af, fordi jeg var så irriterende over, at han ikke bød ind med sit eget, om man så må sige, ikke? Forstår du, hvad jeg mener? Og det var altså... Det ved jeg ikke om det... Jeg er ikke sikkert, du forstår, hvad jeg mener. Men at det er næsten sådan, altså, at når folk slet ikke er mentalt til stede, så er det begynder at blive sådan lidt... for mig, at sådan... Så bliver jeg lidt i, så kan jeg godt blive en lille smule irriteret eller sådan. Kom nu ind i kampen, Mark, det er, ikke? Du skal ikke være så selvudslættende, at du næsten tigger folk om at dominere dig. Det bryder jeg mig ikke om, vel? Så føler jeg, at jeg skal gå ind og dominere dem for at få dem til at gøre et eller andet. Det bryder jeg mig ikke om. Så jeg holder lige en lille pause her. Jeg bliver nødt til lige at køre ind på benzinstationen. Så det går hen og bliver en par tre også, det her. Så må vi se, hvor langt vi kommer. Så ha' det godt, vi ses.